Qiyama er det islamiske koncept om dommedag. Troen på dommedagen er grundlæggende i islam, og prøvelserne associeret med Qiyama er nøje beskrevet i både Koranen og i Hadith. Ifølge Koranen vil alle mennesker blive holdt ansvarlige for sine handlinger ved dommedag. Dommedag vil foregå ved nogle forskellige tegn. Et par eksempler på disse er, at solen vil stoppe i vest, at der vil lyde trompeter fra himlen, og selvfølgelig, at de døde vil genopstå. Muslimer tror på, at sjælen forlader kroppen, når man dør. På dommedag, når verden går under, vil de døde genopstå. Alle dømmes i forhold til deres gerninger, og det bliver afgjort, om man kommer i paradis eller i helvede. Okay, let's go. Både helvede og himlen beskrives i Koranen som værende i en ørken/oase-terminologi. Helvede beskrives, som vi kender det, altså værende varmt, ubehageligt og meget ild, kogende vand og røg. Paradis beskrives som en værende frydende sted med smukke vandfald, lækker frugt og drikkelse og et behageligt klima. Mange tak fordi I gad for noget. Jeg håber virkelig meget, I lærte et eller andet. Det var virkelig spændende. Det var virkelig spændende. Vi håber ikke, I kommer i helvede. Og husk, den lille subscribe-knap, det tager kun 1 sekund at trykke på den. Det er godt. Hej.